Hey venner, den her gang så hviler jeg mig lidt derhjemme, fordi jeg kunne ikke finde ud af at finde bamsen, så ja, jeg gav op. Ja, så nu sover jeg lige, okay? Hej. Banke, banke på! Snoopy! Snoopy, hallo? Jeg ved, hvor den der, bamse er. Den er jo lige. Banke, banke på! Snoopy! Jeg ved, hvor den der bamse er. Den er lige. Banke, banke på! Snoopy! Jeg ved, hvor den der bamse er. Den er lige. Banke, banke på! Snoopy! Jeg ved, hvor den der bamse er. Den er lige. Banke, banke på! Mener I det? Ja. Er du sikker, Christian? Ja. Er du sikker, William? Ja. Er du sikker, Kasper? Ja. Er du sikker, Junior? Ja. Er du sikker, Dr. P? Ja. Seriøst? Ja. Nå, jamen så må jeg gå hen til ham, der havde brug for bamsen. Nu, jo. Så, venner, så har jeg givet bamsen til ham, der havde brug for den. Og nu, venner, nu er alle afsnit færdige. 1, 2, 3, 4 og 5. Så nu kan I bare like og subscribe og klikke på klokken, så I kan se, hvornår jeg får nye videoer her på kanalen. Hej!